Kom indenfor i mit atelier og se, hvad jeg laver lige nu. Jeg er i den proces, hvor jeg lige har afsluttet en hel masse malerier. Og her der er et, som lige er gået i gang. Dit allerførste lag. Herover der er også et af dem, der er færdige. En dejlig bamsebjørn. Og igen et her er et par elefanter. Det er også lige afsluttet. Og så står der nogen her, som er lige kommet i gang. Her der er jeg gået i gang med at lave motivet. Og her der er jeg kommet lidt længere, det er gepardmaleriet, som skal auktioneres væk. Og herover der står der et maleri, som jeg faktisk har arbejdet på vældig længe. Det er ikke altid, det lige lykkes i første omgang, men så må der bare arbejdes videre. Her, de er også lige gået i gang. Det er sådan lige de første akryllag. Og hernede, der står også et gepardmaleri. Det skal udloddes også for at skaffe penge til de vilde geparder. Det er sådan, der ser ud lige nu. Og du får lige et kig ned i den anden ende. Og hvad der hænger af færdige ældre malerier på væggene. Men nu vil jeg invitere dig med herned, hvor alle mine færdige malerier, de står. Alle dem, som så ikke er udstillet, vil jeg sige. Og hernede bagved, der har jeg alle mine blindrammer, som jeg bruger til at spænde lærredet op på. Dem køber jeg ind i metermål. Og hernede, der har jeg også lidt udstilling på væggen og masser af færdige malerier, som man bare kan bladre i. Igen et, der hænger på væggen. Det er jo ikke så meget vægplads, jeg har. Så det står stablet alle vejene. Men det er sådan, mit atelier ser ud lige nu.